Jeg hedder Thomas, Ammitzbøll-Bach, og jeg har et kursus, der hedder UU.dk. Nogle spørger sikkert, hvad står UU.dk for? Det er et backronym, som man siger. Det står for udvikling og uddannelse, dialog og konsulenter. Men jeg havde domænet, og det var egentlig meningen, at vi skulle have lavet noget UCP tilbage for 15 år siden eller sådan noget der. Det blev så ikke til noget. Og nu står det så for uddannelse, udvikling, eller udvikling og uddannelse, eller et eller andet. Ja. Jeg vil gerne sige lidt om, hvordan man undgår at komme ud i debuggeren, i hvert fald for tidligt. Og det mener jeg, at det er en god idé at gøre det med de to ting, der hedder unit-test og logging. Og der er lidt overlap med noget af det, Peter Markholm har sagt om printf-debugging, fordi logging handler jo faktisk også om det samme som printf-debugging, og det er bare et spørgsmål, om man skriver ned i en fil eller ej. Men det sagde Peter Markholm jo også, og det printf kunne også være ned i en fil. Tak, nu forsvandt noget af det her runde. Fint. Debugging, som der står her, det er ligesom at finde en nål i en høstak, så det er jo nemt nok. Man brænder høstakken af, og så tager man en magnet og søger i asken, og så er den nål fundet. Jeg kan desværre ikke prale, at jeg selv har fundet på den. Anja Andersen, ikke hende der håndbold-Anja, men en astrofysiker, meget dygtig astrofysiker ved Københavns Universitet, sagde det. Så hvis vi nu ser unit-testing som det her med at brænde høstakken af, så vi får fjernet alle de fejl, der er skrå, og så bruger vi loggingen til at trække et spor hen over den kode, som vi ønsker at fejlsøge på, sådan så at vi til sidst bare ender med at have fundet det sted, hvor fejlen må være. Og der kan vi selvfølgelig sagtens have brug for debuggeren alligevel. Så lad os prøve at springe ud i det her. Jeg skal jo lige sige, at jeg havde ligesom så mange andre tænkt, at jeg skulle lave en eller anden live præsentation af både unit-test og logging, og så viste det sig, at jeg havde fået den forkerte computer med, hvor jeg havde kodeeksempler på. Men der kan jeg se, at der er nogle af de andre, der har været ude i noget live-demonstration, som også slap lidt uheldigt fra det. Så jeg er måske meget godt, jeg slipper udenom det. Ideen med unit-test, det er at skrive korrekt kode. Og det er selvfølgelig derfor, at man har de her unit-test, at man vil undgå at have en situation, hvor vi har brug for debuggeren. Fordi god og korrekt kode er jo kode, som vi helst ikke skulle bruge ret meget tid til at fejlsøge på. Hvad er det unit-testene, de skal hjælpe os med at skrive? De skal hjælpe os med at skrive korrekt specifikation. Hvor mange her bruger unit-test i et eller andet omfang i det kode, de skriver? Og det var godt. Det var dejligt at se. Hvor mange af jer oplever, at det nogle gange er svært at få skrevet unit-testene på det tidspunkt, hvor man skulle have skrevet dem? Og det er også en god håndfuld der, fordi det der jo sker, det er, at man sætter sig ned og begynder at skrive noget kode, og så tænker man, for katten da, jeg skal da lige huske at skrive unit-test, så bliver chefen så glad. Jamen, så skriver jeg lige nogle unit-test her. Men allerede der er vi i samme situation, som når jeg skulle skrive stil i folkeskolen, fordi så skrev jeg altid dispositionen efter, at jeg havde skrevet stilen. Og det var jo ikke det, der var meningen med dispositionen. Dispositionen var jo, at det skulle hjælpe mig til at få overblik over, hvad det var, jeg ville skrive. Og jeg skrev dem som lidt retrospektivt, hvilket betød, at jeg ofte afleverede nogle danske stile, som var sådan lidt ustruktureret. Og sådan er det jo også tit med de her unit-test, at vi kommer til at skrive unit-testene for sent, og det betyder, at vi allerede har fået skrevet noget klypkode. Eller rettere sagt, hvad der er endnu værre, det er, at vi faktisk har fået klyptanker omkring den kode, vi skriver. Fordi det, der er meningen med unit-testene, når vi siger specifikation, det er, at vi, når vi tænker en funktion eller en klasse, så skal vi allerede tænke på det tidspunkt, hvor vi designer den her klasse, og hvor vi får ligesom specifikationen, der vi siger, hvad skal den kunne, og hvordan kan jeg formulere det som en test.
Hvis man gør det, så får man klare tanker fra starten af. Den anden ting, der er godt ved unit-test, og som gør, at vi får korrekt kode, det er selvfølgelig, at funktionen gør det korrekte. Og der er det en rigtig god idé at sørge for, at man har specifikationerne rigtigt. Jeg kan huske, at jeg engang havde skrevet en masse fine unit-test til en Fibonacci-funktion. Fibonacci. Ja. Det der var forkert, det var, at i mit hoved, der havde jeg lavet et offset på 1, sådan så at i stedet for at den startede med 0 og 1, så startede den 0, 0, 1. Så selvom min unit-test sagde det rigtigt, så var min unit-test forkert, og derfor var min kode selvfølgelig så også forkert. Og det sidste, det er fejlhåndtering, fordi en af de ting, som jo sker, når en glade hacker går i gang med at skrive sin kode, det er, at han formoder, at input er altid rigtigt, output er aldrig katastrofalt, at vilkårene er altid sådan, som man forventer. Filerne er altid det sted i filsystemet, hvor de skal være. Der er aldrig stavefejl i filnavn og sådan noget. Så dermed skriver man funktioner og glemmer den her fejlhåndtering. Ved at skrive unit-test på det tidspunkt, hvor man skriver sine specifikationer og skrive de fejlsituationer, man gør, når man har i unit-testen, så undgår man at komme i den fælde, at man først skriver koden til at håndtere korrekt inddata, og så som en eftertanke laver fejlhåndtering. Så hvor meget unit-test skal man så skrive? Ja, hver funktion, hver klasse, hver modul burde have tilstrækkelig unit-test til, at man kan stole på dem. Hvornår skriver man sin unit-test? Som jeg sagde, når man laver specifikationen, når man laver implementationen, når man laver dokumentation. Er der nogen her, der programmerer i Python? Nu er det meste det meste af kode, eksemplerne har været i C eller C++. Det der er sjovt med Python, det er, at de har fundet på noget genialsk, som hedder docstrings. Doctest, som er nogle små kodesnippets, man kan skrive i docstringen, hvor man viser, hvordan sådan en funktion her, eller et objekt, den nu skal bruges. Og den skal virke. Og der kan man køre en doctest på de her dokumentationseksempler. Og hvis ikke de virker, så melder den fejl. Så det vil sige, at man får både gavn af unit-testen ved, at man kan se, at det virker, men også at dem, som skal bruge ens moduler, kan se, hvordan det virker, og hvilke eksempler man i hvert fald garanterer burde virke, når man bruger ens modul. Når man finder fejl, og sagde jeg, at når man bruger unit-test, så er der ikke fejl i ens kode. Det er der jo nok alligevel, fordi der er jo nogle steder, hvor man ikke lige havde tænkt over, at der kunne være en eller anden form for fejl. Men kan man så sige, at hver gang, at man finder en fejl, så laver man en unit-test, der demonstrerer den her fejl, og den skal, altså en unit-test, der viser en bug, den skulle gerne fejle. Hvis man laver en unit-test, der ikke fejler for at rette en bug, så må der være et eller andet, man har misforstået. Fordi det er, ideen med en unit-test, det er, at den skal kunne fejle. En unit-test, der ikke kan fejle, er ikke noget værd. Så retter man denne her bug, og så skriver man dokumentationen til, kommentaren til den her test, hvilket en bug i bug-tracking-systemet, den her test, den identificerer. Når man refaktoriserer, nu kan man sige, hvis man har opfyldt de 4 første, så burde det ikke være nødvendigt at skrive yderligere unit-test, når man skal refaktorisere. Men når man skal refaktorisere, så er det i hvert fald et godt tidspunkt at overveje, om man har de unit-test, man gerne vil, der viser, om implementationen har ændret sin virkemåde, efter man har lavet substansen om. Kent Beck, som er forfatter til Extreme Programming Explained og en række andre gode bøger om Extreme Programming, han siger, at man skal teste alt, hvad der
overhovedet kan fejle. Everything that could possibly break. Der ligger der 2 ting. Vi skal teste det, der kan gå i stykker, og vi skal lade være med at teste ting, der ikke burde kunne gå i stykker. Og det vil sige, sådan et testsæt her til unit-test, det burde i hvert fald omfatte, at vi skal kunne se, at data bliver initialiseret, hvis der er en initialiseringsrutine. Vi skal kunne se, hvis det er noget, der kunne håndtere flere elementer, lister og lignende, at det virker med 0 elementer, med 1 element, med 2 elementer og mange elementer. Så er det en god idé at overveje, at et unit-test, som kommer ud i alle branches af ens funktion. Nogle unit-test, de er black box, altså forstået på den måde, at vi gerne vil have, at tingene, der kommer ind, og de ting, der kommer ud, skal hænge sammen, sådan i forhold til vores specifikation. Men der er også nogle unit-test, vi vil lave, hvor vi kigger på, om vi nu kommer ud i denne her branch, kommer vi ud i denne her branch, har vi noget kode, som vi ikke kan teste. Hvis vi har noget kode i en funktion, vi ikke kan teste med en unit-test, så må det være død kode. Så det er jo i hvert fald en af de ting, som man kan finde ud af ved at lave gode unit-test. Så skal vi selvfølgelig også teste, at den resonerer de rigtige værdier. Og så det sidste, det er, at vi skal teste, om den løfter, om den kaster de rigtige exceptions. Hvad skal vi ikke teste? Vi skal ikke teste, at plus minus gange dividerer, de gør, hvad de skal, medmindre at det er en del af en bug, vi har fundet i CPU eller lignende. Det burde ikke være nødvendigt at teste. Men selvfølgelig er der noget med grænser og sådan noget der. Og ellers et eller andet, der ikke er okay. Unit-test er rigtig godt, men der er selvfølgelig også ting, som unit-test ikke vil fange. Og unit-test vil selvfølgelig ikke hjælpe os, hvis vi ikke ved, hvordan tingene skal virke. Det er, hvis man skyder til måls, når man ikke har defineret, hvad målet er, så ved man heller ikke, om man rammer. Det er det samme, når man skriver kode. Hvis ikke man har en klar idé om, hvad det er, ens kode skal kunne, så kan vi heller ikke skrive unit-test til det. Så er der selvfølgelig problemer, man ikke kunne have forudset, ikke kunne have forestillet sig. Og nu er det jo meget forskelligt fra menneske til menneske, hvor stor forestillingsevne man har omkring ting, der går galt. Hvis man nu for eksempel ikke kunne have forestillet sig, at der kunne, det ved jeg ikke nu, jeg ved ikke, hvad jeg ikke kan forestille mig, men en eller anden situation, der opstår som følge af et eller andet udefrakommende, som vi ikke normalt identificerer som et problem, så kan vi selvfølgelig heller ikke unit-teste os ud af det. Det vil heller ikke hjælpe os, hvis if you mimic the wrongness in the test. Hvis man har en forkert opfattelse af, hvad det korrekte svar er, så vil unit-testen jo bare identificere, at man laver fejl på en konsistent måde. Og så kan man jo heller ikke finde designfejl, det er klart. Nu skulle jeg have vist et eksempel, men i stedet for så vil jeg hente opmærksomheden på et unit-test-system, som hedder C-unit. Og det fungerer på den måde, at man har et antal tests. Vi vil se et meget, meget simpelt eksempel her, hvor at vi forestiller os, at vi gerne vil lave test af f-printf, at den gør, hvad den skal kunne. Og de består af nogle funktionskald, som støder med store bogstaver, fordi de i virkeligheden har noget makro wrapping omkring sig. Og der kan vi se her, at det her den tester for, om vi har en lighed, om f-printf returnerer 0, hvis vi prøver at skrive ingenting til en fil. Det skulle den gerne gøre. Jeg skal lige sige, at inden vi sætter det i gang her, så har vi en funktion heroppe, init suite, som åbner en temp-fil. Og så har vi også en clean suite her, som lukker filen igen. Så har vi endnu en test her, som prøver at skrive 2 tegn.
et stort Q og et line feed, og den skulle gerne returnere 2, fordi den er stadig 2 tegn. Og så har vi en her, hvor vi tester, at en topologi, indsættelse af heltal, hvis i den er 10, som det står heroppe, så skulle det gerne give 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tegn, som den så skulle returnere her. Og de her, det er 3 tests, som gerne skulle virke for printf. Så har vi 2 test her for FN read, som læser et antal tegn. Og så har vi en her, som undersøger om det, som vi så har læst, om det svarer til det, vi har skrevet heroppe. Det korte og det lange er, at vi så sætter en test op her, og så kører vi, tilføjer de her 2 test suites, vi lige har lavet her, eller de her 2 test til vores test suite, og kører den, og så skulle vi gerne få et resultat, noget lignende. Nu skal vi se engang screenshots her, ikke? Der er forskellige muligheder for, hvordan den kan outputte forskellige resultater. Ja, det blev lidt sådan der. Det er lidt svært at se, kan jeg se. Også lige hvordan det helt konkret ser ud. Men det der så er, det er den der bar heroppe. Den er rød, hvis der er fejl i, og den er grøn, hvis der ikke er fejl i. Og det der er mening med unit-test, det er, at de skal simpelthen bare være nemme at køre. Lige så snart man har lavet en ændring, så compiler man, kører unit-testen, og så er vi færdige. Det var den, der hedder C-unit. Der findes selvfølgelig også en, der hedder J-unit og CVP-unit og en hel masse andre suites til at lave unit-tests med. Og det vigtigste, det er, at de er nemme at bruge, og de er nemme at køre de her test, og man kan køre dem slabam, og så kan man se, om stregen er grøn eller om den er rød, så man ved, om det virker. Det værste, der kan ske på unit-test, det er, at de er omstændelige at køre, eller de giver uklart resultat, eller det tager lang tid. Fordi hvis det tager lang tid at køre sin unit-test, så bliver det ikke kørt hele tiden, og det er det, der er ideen med det. Nu er der en del sammenfald med det, som Peter Markholm har sagt, så jeg går lidt hurtigere igennem det sidste her, som handler om logging og hvorfor man skal logge, og hvad det er, vi gerne vil se. Hvad vil vi gerne logge? Vi vil gerne logge, hvordan at funktionerne de bliver kaldt, og hvornår vi returnerer fra de her funktioner, og hvilke branches, hvis vi har flere returns, hvilken branch vi laver en return fra. Vi vil også gerne kunne logge, så vi kan se, hvordan vi kommer ind og ud af de her loops. Hvis vi har kode, som vi ikke selv skriver logs i, så vil vi gerne kunne se, hvad returværdierne er for de funktioner, som vi logger. Og så er der en anden ting, vi kan sige med logging, det er, at vi vil gerne vide, hvor stoppede programmet med at virke. Så derfor så er det sidste, hvor loggeren har skrevet, det er i hvert fald godt gæt på, sådan, hvor i nærheden af vores program stoppede med at køre. Og så kommer der også nogle tidsstempler, som også kan være godt. Ja, hvad skal vi logge? Funktions, entries and exits. Forskellige branching og loops, hvis de ikke er trivielle i hvert fald, og kan data returneret fra funktioner eller indviklede beregninger. Hvad vi til gengæld ikke skal logge, det er trivielle ting. Og så lader man lige komme en advarsel omkring logging. Lad være at logge profant sprog, altså det vil sige bandeord og forbandelser af forskellige slags, eller åndssvagt tekst. Jeg kan huske, at vi engang havde en kunde fra Italien ringet og skulle høre, hvad en eller anden fejlmeddelelse betød, fordi den kom ud på skærmen og skrev, hunde har nøgne ører. Det viste sig, at det var en logbesked, som ikke var blevet fjernet i forbindelse med debugging kode. Så prøv at være at bruge det. For det første giver det ikke noget information af betydning, og for det andet, jeg skal altid tænke på, at logmeddelelser kan komme ud til nogle kunder, der betaler os penge for at lave, hvad de opfatter som god og sund, proper professionel kode.
Ja, men det er faktisk... Nu var det heldigvis nogle italienere, så vi forklarede dem, at det var en meget teknisk fejlmeddelelse, den der lytter af nøgen med. Ja. Det gode ved, der er forskellige logging-moduler, man kan bruge, og jeg har med fordel brugt en, der hedder liblogger, som jeg synes er ganske god. Og det de alle sammen, eller i hvert fald burde, det er, at I bør have nogle levels, sådan så er afhængig af, hvad det er, man, hvad det er, om det er ren debug-information, eller om der er tale om decideret fejltilstand eller sådan noget der. Man overholder det, for det betyder, at man kan få en forholdsvis kort log, når man ikke er i gang med at debugge, men som man alligevel kan bruge til at finde ud af, hvad det var, der fejlede, og vi kan komme helt ned i de finurlige detaljer. Så det er i hvert fald rigtig godt. Det plejer at være de her niveauer her. Det er nogle gange 5 niveauer, nogle gange 7 niveauer. Critical Error Warning Info Debug. Ja. Det svarer lidt til de her log levels, der er i syslog. Igen er der noget logging ikke vil finde. Altså selvfølgelig igen ting, man ikke kan forestille sig. Jo, det kan man faktisk. Det er lidt nemmere med logging, end det er med unit-test, fordi der kan man trods alt se, hvad de forskellige ting er. Hvis ikke er unit-test, så kan vi forestille os, at der er ting, der virker, eller burde virke, og så viser det sig, at når vi så ser på logbeskeder, hvor der er et eller andet, der ikke er i orden, så er det virkelig en fejl, der er opstået langt tidligere. Og så er der en ting omkring logs, som gælder mange andre ting i livet. Det er let at se, hvad der er forkert, det er svært at se, hvad der mangler. Og det gælder især, når vi kigger logmeddelelser. Det er let at se, så gør den det, så gør den det, så gør den det, så gør den det. Nå, det er også fint, og den gør også det. Og så efter man har siddet der og kigget logs igennem i 2 dage, så kommer man i tanke om, Hovsa, kom den nogensinde ind i init-rutinen? Nej, det gjorde den vist ikke. Det fortæller loggen jo ikke. Jo, indirekte gør det, men direkte fortæller den jo ikke, hvad det er, der mangler. Ja. Nu er der ikke så meget tid tilbage, så jeg vil springe det meste af det over omkring libloggeren. Jeg vil bare lige måske vise et kort eksempel her. Calling the log functions. Hvad er det nu for noget? Jeg mener, at det er fordi den skulle herover med den der. Så er der noget her. Det er også. Sådan. Det var den hedder calling the log functions. Ja, stop så din. Sådan, nu må den der. Calling the log functions. Det var ikke det, men ja, jeg tror, jeg springer resten af år. Der er nogle ret gode eksempler herinde i libloggeren, hvis man vil se på det. Nu er tiden faktisk skrevet, så jeg vil ikke sige så meget mere om det. Så kan man use my debugger now? Yes. Ja. Fordi, for at vende tilbage til den der høstakt der, ja, vi har forhåbentlig fået brændt det meste af sproget af omkring de fejl, vi normalt vil få ved vores unit-test, og vi har forhåbentlig også med logfilerne været igennem asken for at se, hvor nålen nu er. Så må vi se, om vi kan klare det sidste. Yes, nogle spørgsmål? Ja. Lige en kommentar til to af de påstande under unit-test. Man skal ikke teste for det, som ikke kan gå galt, og man kan ikke unit-teste for det, man ikke kan forestille sig kan gå galt. Det kan være en lidt farlig sammenblanding her, fordi at det, som jeg meget sjældent tester for, det er om et close-system kan gå galt.
Og det er noget, som er meget svært at debugge, hvis man lige pludselig har en fejlhandel, som er bufferet, og så close den fejl, fordi den ikke kan få lov til at skrive den sidste buffer. Så man skal lade være at kigge sig forbi de her to ting, hvad man ikke kan teste for, og hvad man ikke kan forestille sig, at man kan teste for, eller bør teste for. Det er korrekt. Og jeg vil sige, i den her situation, der er forskel på, når jeg bruger ordet phantom her, at noget man ikke kan forestille sig, der kunne være et problem. Altså noget, hvor hvis man aldrig hører om pointer, så kan det selvfølgelig være et problem, når man aldrig forestiller sig, at man kunne få en pointerfejl for eksempel. Så det er mere sådan med fantasien, jeg tænker på. Men selvfølgelig alle systemer bør man kunne teste, og bør man teste. Jeg kender mange udviklere, der ikke kan forestille sig close fejler. Ja. Så kan de blive klogere. Sidste spørgsmål. Det er, når man nu sidder med nogle af de mere populære logging frameworks der, så er det udviklerne, der siger, at det her det er fatalt, eller det her det er bare info. Det vil sige, at der er andre måder at gøre det på, så det for eksempel er supportafdelingen eller systemtestafdelingen, der afgør, hvad noget skal klassificeres som. Ja. Det er bare lige at pointere det, at som udvikler det, så har man en vis fantasi, men den rækker altså ikke til virkeligheden altid. Ja. Vil lige svare inden at næste spørgsmål? Ja, og der er også nogle af de her logging, som har et facility. Udover et log level, så kan man for eksempel sige, nu vil jeg kun se på det, der har med netværk at gøre, for eksempel på alle niveauer, og alt det andet, det vil jeg se på, kun på warning-niveau. Og det er der, hvor det bliver lidt komplekst. Og derfor ender man faktisk meget tit med at kode sit eget logging-modul, fordi så er det sgu heller ikke at lave et logging-modul, hvor skulle jeg sige det. Så hurtigt spørgsmål, og så videre til den næste tale. Ja. Ja, det er faktisk ikke et spørgsmål, det er en opfordring. Samtidig med, at man skal undgå bandord og hundehavnerne ører, tak til mange rister, så skal man også lade være med at logge personhenførbare eller stærkt personhenførbare ting, følsomme ting og kreditkortnummer. Så der er en masse ulykker fremadrettet. Good point. Tak.